Mit navn det er Alexander Egholm, og jeg er stifter af Egholm Games. Ved Egholm Games der har vi en mission om at lave underholdende, innovative brætspil, som man samtidig kan lære en smule af. Vores første produkt er nu klart. Vores første brætspil er en ny og underholdende måde, hvor man kan lære lidt mere om privatøkonomi, husholdningsbudgetter, afbetaling af gæld og investering i aktier. Vi startede Egholm Games, fordi vi har en grundlæggende tro på, at den mest effektive måde at lære på er gennem frivillig leg og komplet fordybelse. For mange danskere kan det være svært at overskue sin privatøkonomi. Hvordan opsætter vi et budget? Og hvordan får vi det til at hænge sammen? Hvor meget skal vi spare op? Og burde vi gå i gang med at investere? Og hvad skal vi investere i? Der er alt for mange spørgsmål. Og når en opgave bliver for stor og uoverskuelig for os, så ender det typisk med, at vi ikke får gjort noget ved det. Dette er forklaringen på, hvorfor hver fjerde danske familie har svært ved at få økonomien til at hænge sammen. Men med vores nye spil om privatøkonomi, så kan vi både hjælpe unge og gamle med at få en fundamental forståelse for privatøkonomi, investeringer og opbygning af velstand. Spillet er en realistisk simulering af virkeligheden, hvor spillerne skal afbalancere deres privatøkonomi ved at lægge penge til side både til uforudsete udgifter, opsparing, afbetaling af gæld og investeringer i et konstant skiftende aktiemarked. Spillet er udviklet i samarbejde med bankrådgivere, investmentbankers og skolelærere, og det har resulteret i en realistisk simulering af aktiemarkedet, hvor vi stadigvæk er stolte af at kunne sige, at læringsudbyttet er helt i top. Spillet henvender sig til brætspilsentusiaster, folk der er fan af det klassiske Matador eller Monopoly, men savner en lille bitte smule realisme eller flere strategiske overvejelser. Det er også både til folk, der aldrig har investeret i deres liv før, men gerne vil prøve at mærke suset af aktiemarkedet, uden at satse andet end fiktive penge. Samtidig er det også til erfarne investorer, som bare vil se, hvem der kan være den nye Wolf of Wall Street ved at investere mere kløgtigt end deres venner og deres familie. Sidst, men ikke mindst, så henvender det her spil sig også til forældre, der gerne vil klæde deres børn en lille smule bedre på, rent økonomisk. Efter man har spillet spillet, så ved man minimum følgende: hvordan man opsætter et husholdningsbudget, og hvordan det påvirkes af hverdagen, hvor vigtigt det kan være at betale af på forskellige former for gæld, og man får også en fundamental forståelse for, hvordan aktiemarkedet fungerer. Spillet er færdigudviklet, færdigtestet og klar til produktion. Og lige nu kan I hoppe ind og støtte vores crowdfunding-kampagne, så vi kan få sat produktionen i gang. Jeg har muligheden for at forudbestille spillet til en early bird rabat. Det forventes, at spillet er færdigproduceret 1 til 2 måneder efter kampagnen er udløbet. Hjælp os med vores mission om at gøre læring om privatøkonomi underholdende og lærerig. Tak for jeres tid.